laver samspil, så har vi nogle forskellige sange, som vi spiller, som vi er ude og optræde med. Og jeg synes, det er helt fedt at spille samspil, fordi man, altså, hvis det kører, så sidder man bare og rocker med, og man har det. Mm. Altså, det er jo ligesom at være i den syvende himmel. Også ud af, hvor afhængig man er hinanden i et band, at man ikke kun kan spille alene, men har brug for alle for, at det skal lyde godt. Og jeg, som Thomas siger, så er det bare super sjovt, når tingene så kører. Det bærer selvfølgelig meget præg af, at vi spiller meget samspil, hvor vi spiller nogle numre i to forskellige hold, hvor vi spiller. Nogle spiller noget pop, og nogle spiller noget, altså der er moderne musik, og der er lidt mere ældre musik, og altså man kan spille, hvad man vil, fordi hvis man ikke gider spille, der bliver spillet i musiktimerne, så kan man bare spille i sin fritid. Vi har også masser af teoretisk undervisning, hvor vi lærer noget om toner, og noget om rytmer, og noget om altså selve opsætningen af musikken. Så det er meget bredt, det vi laver, og altså vi kommer ud i alle kanter og hjørner af musikken, så det er helt vildt fedt, synes jeg. Ja, det er en meget alsidig undervisning, vi får, og vi har det tit sjovt at kombinere noget seriøsitet med noget leg også. Ja, vi har en rytmisk leg, der hedder Zip Zap Boing, som vi er nu introduceret af vores lærer, hvor vi alle sammen står i en rundkreds, og så skal vi gå fra side til side i takt, og så skal vi sådan sende et form for lyn videre ved at sige zip, og så kan man kan sende det tilbage, og man kan sende det på tværs i rundkredser. Man kan alle mulige forskellige sjove ting med det lyn. Altså, men det skal bare stadig være i takt, og så bliver man smidt ud, hvis man ikke kan finde ud af det. Men det er jo en helt sjov måde, at, altså man bliver undervist i at være god rytmisk. Men det er jo også sjov, en god måde at altså, ryste folk sammen på linjen. Så har vi også lavet noget stompeundervisning, eller fået noget stompeundervisning, hvor at vi har brugt alle mulige forskellige ting til at spille på. Skraldespande og ja, gulvet og ja, vores egen kroppe. Slået med vores med fødderne og sådan nogle ting. Også for at styrke vores rytmesans. Og så har vi selv skulle komponere nogle små rytmesekvenser. Og det har været super sjovt. Og en anderledes måde også at lære rytmik på. Tidligere på året har vi været med i en konkurrence, som Efterskoleforeningen har lavet, som hedder DM Sangskrivning, som gik ud på, at vi skulle selv komponere et stykke musik, selv skrive teksten og melodien, og så sende det ind til DM Sangskrivning. Og ja, det har været en super fed oplevelse, det der med selv at skulle lave sin egen musik. Også svært, fordi det ikke, ja, mange af os ikke havde prøvet det før, men virkelig, virkelig en god udfordring at få. Og det endte også med at blive en god resultat. Altså de sange, vi så har lavet, fordi altså vi delte op i nogle grupper, hvor vi så skulle lave musikken. Og de sange skal vi også ud og optræde med. Hvor vi var ude og spille vores sang i går til Brosgårdgård Musikfestival, som faktisk de eneste. Mm. Men de andre, de skal også spille deres sang sammen med os til vores grundlovsarrangement senere på året.